Handelsbreve, engelsk virtuel, lektion 1, Adams Bid, klasse 207. Inden jeg går videre med selve opbygningen på formalia, vil jeg lige snakke om, hvorfor det er så vigtigt, at man følger formalia, når man får lavet et godt handelsbrev. Og det er vigtigt, fordi man har set en tendens i mange engelsktalende lande, at der kommer større fokus på formaliaen og dens opbygning. Og det er derfor vigtigt, at man rent forretningsmæssigt respekterer formaliaen og dens opbygning. For hvis man ikke følger den her formalia, så kan der have store konsekvenser, fordi nogen vil måske opfatte det som fornærmelse eller andet negativt. Og så lidt om selve opbygningen. Et typisk formalia består af et brevhoved, reference, dato, en modtageradresse, en indledende hilsen, en overskrift, brevtekst, afsluttende hilsener, afsender underskrift, eventuelt bilag, hvis man har det med, og kopier. Og hvis vi starter med et brevhoved. Et brevhoved, det er hvor man finder alle detaljerne om afsenderen, og det er altså navn, det er adresse, det er telefonnummer, det kan være logo, altså det er hvor man gør opmærksom på, hvem man er. Så er der lidt om reference, det kan alt afhængig af hvilket handelsbrev det er, så kan det være et sagsnummer, eller det kan være et ordrenummer. Og man benytter de her referencenumre, så modtageren ved, hvilken sag eller ordre det drejer sig om. Og så er der lidt omkring dato. Omkring dato, der er det vigtigt, at man får skrevet den pågældende måned med stort, og at man ikke laver nogen forkortelser, så der ikke opstår nogen forvirring. Og så er der lidt omkring modtageradresse, og det er egentlig meget simpelt. Det er den adresse, som skal modtage brevet. Og her er det så vigtigt, at man husker, at nogle virksomheder har flere afdelinger, og man skal derfor huske at skrive, hvilken afdeling der er, som skal modtage brevet. Så er der lidt om indledende hilsen, og ved indledende hilsen, der findes forskellige retningslinjer, man kan følge, alt afhængig af, hvem det er, man henviser sig til. Hvis man skriver til en virksomhed uden en specifik modtager, så skal man skrive Dear Service. Henvender man sig derimod til en bestemt person, uden at kende personens navn, f.eks. en salgschef, ja, så hedder det enten Dear Sir eller Dear Madam, alt afhængig af hvilket køn personen selvfølgelig har. Kender man personens navn, så bruger man en titel, som er efterfulgt af persons efternavn. Så hvis det for eksempel havde været mig, skulle jeg skrive Dear Mr. Spleet. Har man derimod haft kontakt til personen et par gange, kan man benytte sig af fornavn, så for eksempel Dear Adam, altså hvis man har kendskab til personen og har skrevet med den flere gange. En vigtig detalje der her til sidst er der at huske på, at en mand skal altid være Mr., altså MR, og hvor en kvinde hun kan have forskellige titler i forhold til om de er gifte eller ej. En gift kvinde, hun skal for eksempel have titlen Mrs., og ugifte kvinder skal have titlen Miss. Så er der lidt om overskrift. Og i overskriften der er det vigtigt, at man tydeligt fortæller, hvad brevet handler om, og overskriften skal helst være kort og præcis, så modtageren ikke skal gætte sig til, hvad brevet handler om. Og så er der lidt om brevteksten. Selve brevteksten den består af 4 dele. En indledning, hvor man forklarer, hvad der ligger grund til, at man har henvendt sig til dem. Så er der en faktadel, og det her beskriver man, hvad henvendelsen konkret drejer sig om, og får beskrevet sagen. Så er der konklusion, der belyser man så, hvad det er, man ønsker, der skal ske fremadrettet. Og så er der en afslutning, hvor man ofte slutter venligt af, som for eksempel, we're looking forward to hear from you. Altså man lægger op til, at man skal fortsætte kontakten eller samarbejde. Så er der afsluttende hilsen. Og omkring det afsluttende hilsen, der er der også forskellige regler, som man skal følge. Skriver man for eksempel til en virksomhed uden en specifik modtager hedder det, så hedder det yours faithfully. Er det derimod en person, hvor man kender navnet, så hedder det yours sincerely. Og henvender man sig derimod lidt uformelt, og har kendskab til personen, ja, så hedder det best regards. Så er der lidt om afsender og underskrift, og det er egentlig simpelt. Man skriver bare, hvem man er som afsender, og så underskriver man. Og så er der bilag.
Er der bilag i handelsbrevet, jamen, så bruger man betegnelsen ENC, som står for enclosure, som altså er bilag på engelsk. Og så er der lidt om kopier, som er sidste punkt. Og under kopier, der skal man egentlig bare angive, om brevet er blevet sendt til andre modtagere. Det kan fx være, at man har sendt brevet til den overordnede direktør i virksomheden, og man skal derfor lige, man skal derfor lige gøre opmærksom på, at man også har sendt det til andre.